Ja, og vi har stillet op til OL i 49'er for 39'eren. Danmark laver en fin vending der. Fine præstationer, vi har set for atleterne her i år. Desværre tror jeg, de bliver bagsejlet af Jespers gummibåd. Og der kommer de ind. Og det er en helt fantastisk sejr. Danmark vinder. Danmark har vundet. Danmark har fået OL-guld. Jubi!